Hej alle sammen, og velkommen tilbage til Nosai. Birk? Jeg har ikke i dag, desværre. Wow. Birk er bare blevet forsynet med guld. Birk, vi vil gerne lige se, hvad du har fået på dig. Hvad er det, du har? Hvad er det, du har på dig, lille ven? Ikke noget. Birk, han har fået Adamantite armor. Nå, men jeg skal lige op og lave... Og her er mit flotte guldtag. Ja, det så jeg sikkert før. Men undskyld, hvis I gerne vil se det, så løber jeg lige derind igen. Jeg skal bare lige smide noget lort ud. Du må også gerne lige tage en travwall med. Noget til hvad? Travwall, altså... Ja. No wall. Ja. Her var hard mode loot. Og du må også gerne tage en træ med. Ja. Gwenter. Jeg skal lige snakke med Gwenter. Kata. Gwenter. Kata. Gwenter. Kata. Gwenter. Ha. Han er Warden Chunk. Vi skal have nogle bøger. Det vidste jeg slet ikke. Vi skal hen til Skeleton. Hvorfor skal vi have bøger? Fordi jeg skal lave noget. Jeg skal lige have min nye armor. Jeg lavede rent faktisk det forkerte til Birk, så nu er der så ligger sådan en magi til hjælp til mig ind i kisten, når jeg får magi, når jeg får det med sig armor. Og Christian, han skal ikke bruge mit gamle armor, skal han? Det kommer an på så meget. Han skal bruge mit eller dit? Altså, dit det giver meget mere defense. Det skal jeg nok bruge det. Ja. Meget defense gav mit gamle mon egentlig. Det er kæft, jeg sætter mig. Dit gamle, det gav 10. Hjelmen gav 19. Og breastplaten gav 13. Og bukserne gav 10. Okay. Hvor meget giver din hjelm og alt det der nu? Min hjelm giver 22. Så giver breastplaten 14. Og så giver bukserne 10. Og jeg elsker min nye. Fuck yeah. Chefen den der sætbonus her. Det er mega godt. Nu er jeg bare slår med min svær, så hvis den ofte er der er en enemy. Nå, vi skal sgu op til skilt. Hvad fanden laver jeg? Kom, Birk. Jeg ligger med at sætte nogle billeder. Så gør du bare det. Jeg vil gerne have et flot hus. Jeg har rent faktisk nogle mange sten. Det var godt. Så vi kan lave videre på Skiltonsvej. Det er jeg også. Jeg har 605 på mig. Okay. Jeg tænkte, at vi kunne lave sådan, hvor du stod hen ved tårnet, og så stod Christian hen ved Skeleton, og så løber jeg ind på midten, og så laver vi sådan en stor pæl, sådan at det ligner, at broen bliver i det mindste holdt af noget. Ja. Og så tænkte jeg også, at vi kunne lave endnu et tårn hen ved Skeleton. Vi kunne også lave den der vej der imellem det der sten, altså inde i det der sten, så kunne vi lave sådan, at det var sådan en Jurassic Park-agtig nærmest. Hvilket sten noget? Altså der, men det har vi går op på. Så nævner du det, der
Ja, kan vi have sådan, at der er alle mulige sådan monstre og sådan noget. Og jeg havde det der corruption sten. Det gør jeg også. Hvorfor er du så langsom? Fordi jeg har der armor på. Mit, det giver ikke mere speed. Og det gør dit. Så du burde være omvendt. Og fordi jeg løber med en paraply. Og mit, der vejer vist også meget. Men nu gør det. Der er også mere speed birk, så... Hvorfor kan jeg ikke få min kappe på? Det ved jeg ikke. Det sælger jeg bare til. Men mindre du vil have den, eller Christian vil have den? Jeg gider ikke have den. Christian har vist også købt en, så. Hvis ikke, så på den lige hans gist. Ja. Bare lige for en sikkerheds skyld. Nå, var han imod dig så? Jeg kan bare selv huske det der med Skeleton Prime. Vi ved slet ikke, hvad det betød. Ja. Birk, hvor mange sten har du? 605. Okay, som jeg næsten lige har sagt. Okay, så sætter du sten hen mod mig. Fordi at jeg troede, at jeg var lige nede for en skeletons hus, men det var jeg ikke. Så begynder jeg bare at lave tårnet herovre. Her var hans hus. Her kunne jeg godt stå et tårn. Hvorfor lægger lige nu? Og nu lægger jeg ikke. For helvede, jeg kan få den i kram. Sådan der. Det er jo godt, vores vej den går ind i bjerg. Gør den. Så er det ikke bjerget. Hvad? Så kommer jeg lige hen til dig. Det er det der bjerg, du er på. Eller jeg tror måske, den lige går over. Hold da kæft, mand. Ja, det gør den. Nu bliver det ikke et højt tårn. Jamen ved Skeleton. Kan jeg godt flyve hele vejen op til dig? Nej, ikke derfra. Pis. Men så når jeg kommer op på med bjerget-agtigt, det kan du. Kæft, men det er det beast. Hvad? Det er det svært, og det hele, det er bare så... ja. Og mit arm er bare... falder en snak noget i tul. Nej! Jeg får sådan noget over. Giv fat med den grappling hook for hende. Jamen, jeg har raketsko jo. Jeg har rocket boots. Nej, du har faktisk ikke rocket boots. Du har... Jeg har rocket boots. Du har spectre boots. Jeg har kun rocket boots. Det har du. Ja. Nej, fordi... Nej, det har du ikke, fordi at din flyvning, det er hvidt. Ja, det har jeg. Nej. Jeg kan ikke komme op lidt over. Ha. Jeg vil gerne op der. Fuck, jeg var tæt på. Kunne du så ikke se min grappling hook? Jo. Den her grappling hook, den var...
Jeg er så snart ikke mere sten. Fuck. Så skal jeg jo op til dig. Åh, jeg fik en fat. Yay. Jeg har lidt. Jeg beskytter dig, Bugsy. Med mit sværd. Wow, det der lige. Hvad? Der kom bare sådan helt mange af de der stråler, bare sådan. Sådan der? Ja. Det er mit arbejde, det er godt. Det er det samme som mit. Nej. Du har det stærkere. Hvad? Du har det stærkere. Jamen så det der, det var det samme som mit gamle. Nå, jeg går lige ind i bjerget. Nej! Ja. Min. Skynd dig, Birk. Okay, jeg skal nok beskytte dig. Ha, Nej, nej, nej! Ha. Væk dig. Der. Jeg skal nok hakke det, der kommer foran os. Også den der. Alting. Bare bliv ved med at... Du må også gerne lige hakke de der bloks, som jeg selv forkert. Ja. Bare bliv ved med at bygge, Birk. Bare bliv ved. Kan du ikke begynde at bygge op af? Hvorfor? Sådan her. Spørg menneske. Det tager altså i vejen på mig. What? Jeg kan ikke ramme den. Sådan der. Fæld det der træ, der står i vejen for mig. Det står i vejen for mig. Det skal sætte ind. Nå, der skal jeg sådan hul. Bye bye. Ja, endelig har vi det her, det er helt klart vores største projekt nu indtil videre. Og det er Nej. Det er det sgu da. Vi har ikke det taget os rimelig mange episoder. Så er det sgu da også det største projekt. Det synes jeg ikke. Hvor mange books skal vi bruge? Mange. Lige. Jeg er 7. Okay. Og 11. 12. Hvorfor får du sådan en test her? Hvad? Det var sådan en switch. Nej, gå væk med den der sky. Bøger. Masser af bøger. Hvor er der mange bøger? Så fandt en kraftig bookshelf. Det gider jeg ikke. Eller skal jeg have det? Nu dropper en key. Henning, jeg fik sådan en skelet, der hænger. Nej, hvad fanden er det? Okay, bare roligt. Nu skal jeg nok nægte med den. Ja, den der dropper også en guld. Der er en skelet, der hænger. Go gay. Ja, det er bare... Wow. Det her er kisten her. Det vil jeg godt, Birk. Lige her faktisk. Det vil jeg godt, Birk.
Der er endnu en golden chest. Den lutter. Ja, her har jeg været. Her er en, der ikke er luttet. Det er den her også. Bone welder. What in the butt is that? Healing potion. Night owl potion. Det gør ingen skid, så fuck yeah. Jeg kan fanden er du på vej hen? Det ved jeg ikke. Der er trap. Den kan jeg godt bruge. Ikke en skid. Den der. Ja. Her har jeg ikke engang været. Vi har heller ikke været her. Jo, det har jeg været. Her er mange malerier. Det her, det kan jeg godt huske. Der har jeg ikke været, der hvor du går. Så nu jeg har undersøgt hele den. Jeg har undersøgt hele dungeon nu, og der hvor du er. Har du også udforsket der, hvor jeg er nu? Mhm. Hvor har du udforsket meget så? Dart straps. Jeg udskriver også ud det hele væk. Her var en corruption chest. Her er endnu en af de der er sådan en blok-slags kiste. Det var en water chest. Nej, Okay. det er den her. Ja, den har jeg også fundet. Nå, for jeg ikke... Okay, vi behøver ikke have nogen bøger alligevel. Hvorfor ikke? Fordi jeg skulle bare have en dungeon bookcase. Vi kan lige så godt gøre til en. Sådan nogle havde vi allerede. Ved vi. Ja, dem havde vi 2 af. Hvordan får man egentlig fat i de der nøgler? Hvilke nøgler? Laver dem? Skal man lave dem? Hvorfor har vi så ikke lavet dem? Fordi at det er en svære at lave. Du har heller ikke taget de her statuer. I'm sorry. Der er endnu en sådan en mærkelig testes, hvor man bare skal bruge den der skal bruge en mærkelig nøgle. Hvor det er ikke engang død nu.
Fuck, men vi har optaget lang tid. Birk, vi skal til at logge. Skal vi det? Vi ses næste episode. Bye bye. Vi ses næste episode. Bye bye.